Hej og velkommen på modul 7. Det er det sidste modul inden eksamen i grundfaglighedens kompetencemål 2, så nu skal der gives en skalle, så vi kan få så meget ud af modulet som muligt. Jeg vil kort præsentere undervisningsplanen for de næste uger på modul 7. Som I kan se her har vi undervisningsplanen, den er lagt op på Blackboard, og de læringsmål, vi skal forfølge i det her modul, det er, at de som studerende kan redegøre for og reflektere over den myndighed, pædagogen repræsenterer i pædagogisk praksis, herunder praksisets juridiske grundlag i relation til tavshedspligt og underretning. Og den studerende kan identificere og fagligt begrunde gennemførsel af tidlig pædagogisk indsats, forebyggende og sundhedsfremmende tiltag i pædagogisk praksis og varetage professionelle samtaler med børn, unge, voksne og pårørende og myndigheder, herunder redegøre for at reflektere over indhold, virkemidler og dilemmaer. Som de andre moduler, så er omfanget af det her modul 10 ECTS-point, og det svarer til 39 timers ugenligt arbejde for de ordinære studerende, mens meritstuderendes arbejdsindsats skal ligge på 19,5 uger, eller 19,5 timer per uge. Det er nemlig sådan, at modulet for de meritstuderende er længere end for de ordinære studerende den her gang, og det betyder, at den ugelige arbejdsindsats den er mindre for de meritstuderende. Fokus for modulet, det er, man kan sige, de ydre rammer for pædagogisk praksis. Det handler om forhold til andre myndigheder. Det handler om det samfundsmæssige ansvar, man har som pædagog, den myndighed, man har, det ansvar, man har i forhold til samfundet og de børn og borgere, der er udsatte. Så det er et fokus på børn og borgere, der har nogle problemer, er i risiko for at komme i sociale problemer blandt andet. Der er fokus på det her modul. De konkrete temaer, vi skal arbejde med, er forebyggelse, fattigdom, social ulighed, coping, risikofamilier, social arv, sociale problemer, sundhed, psykiatriske diagnoser, tavshedspligt, kommunal forvaltning, PPR, pædagogisk-psykologisk rådgivning, som det betyder, underretning, børnefaglig undersøgelse, handleplan, og derudover har I som sædvanligt et bånd i AKE, hvor I skal arbejde med værkstedsfag og med drama. Som sædvanligt kommer modulet til at forløbe som en blanding af virtuelle opgaver og seminar ansigt til ansigt. Underviserne på det her modul, det er mig, Hans Henrik, og så er det Sebastian, der underviser i hovedsporet, og så er det Mette Solkær og Malene Rosgaard Christensen, der underviser i AKE. Det er sådan, for at få godkendt modulet, så man kan komme til eksamen, så skal alle virtuelle opgaver afleveres. Der er 5 i alt. Og ved aflevering efter deadline, så gives der ikke feedback. Så guldråden er, at hvis man afleverer til tiden, så er der feedback på de opgaver, hvor der står, der er feedback. I kan læse mere om opbygningen af modulet på det her link, hvor studieaktivitetsmodellen, den blå model, fremgår, så I kan se, hvordan arbejdet på modulet er delt ind i de 4 kvadranter. Jeg vil kort lige gennemgå indholdet af modulet. Vi begynder i uge 32 med en virtuel opgave ved Sebastian, der handler om PPR, så I kan få indsigt i det, pædagogisk-psykologisk rådgivning i kommunerne. Den er grundigt beskrevet her. Hvis der er spørgsmål, kontakter I Sebastian. Den anden virtuelle opgave, det er en opgave hos mig, hvor I skal lave et blogindlæg omkring psykiatriske diagnoser i pædagogisk praksis. Under mine materialer på Blackboard, der ligger der en indgang til blogs, hvor I skal oprette en blog, hvor I reflekterer over det. Og som I kan se, så skal det blogindlæg, jeg har kaldt et refleksionsnotat, være mellem en halv og 2 sider. Så alt efter hvor meget tid man har, alt efter man er halvtids eller fuldtids, kan man så vurdere, hvor lang tid man vil, eller hvor meget man vil skrive. Og deadlines fremgår også her. Der er forskellige deadlines for ordinære for meritstuderende. 18. august for ordinære studerende og 25. august for meritstuderende. Den tredje virtuelle opgave, det er med Mette.
Og den er også beskrevet her, og den fremligger i den 3.9., når vi mødes, eller I mødes med Mette. Den fjerde virtuelle opgave, det er med Malene omkring leg, drama, og der har vi en deadline for både merit og ordinære studerende. Der hedder den, som I kan se her, den 29. august. Og så mødes vi den fredag den 2. september. Jeg skal undervise i fattigdom, copingstrategier, kapitaler, og der er en del læsning dertil, så det er en god idé at komme i gang en god tid med det. Og I har også om fredagen Malene, hvor jeg skal arbejde med blandt andet innovation. Og lørdag den 3. har jeg Sebastian, hvor jeg skal tale om omsorgssvigt, udsatte børn og unge. Og lørdag den 3. er der en workshop med Mette, hvor jeg skal arbejde med ler. Og efter vi mødtes der den 3. september, så er der en virtuel opgave 5, hvor en større opgave, hvor I skal løse en opgave omkring et sagsforløb efter serviceloven, en såkaldt børnesag, hvor I skal lave en case omkring en familie, der har problemer, en underretning og en børnefaglig undersøgelse. Og ideen med det er, at I skal få indsigt i både pædagogens ansvar, men også samarbejde med socialrådgiveren. Og der er noget litteratur, I skal læse i den forbindelse. I skal også inddrage noget af det litteratur, I allerede har brugt om blandt andet omsorgssvigt og risikofamilier. Og så er der noget supplerende litteratur, man kan inddrage alt efter, hvor meget tid man har, og i forhold til, om man er merit eller ordinær studerende. Og så efter den omgang, så er det eksamen, den står på. Jeg vil måske lige sige, at der også er forskellige afleveringsdeadlines for den her opgave med mig og Sebastian. Det er den 8. september for ordinære studerende, og den 21. september for meritstuderende. Og jeg er vejleder for meritstuderende, og Sebastian er vejleder for de ordinære studerende. Og det samme gælder til eksamen. Jeg har eksamensdatorerne her. Det er en eksamen, der både der indeholder en multiple choice test individuelt, en skriftlig opgave i grupper og en fremlæggelse og præstation i grupper også. Og datorerne for det her, det er vigtigt at få skrevet det ind i jeres kalender, fordi der skal I være på campus, når I løser de her ting. Det er nok også lige værd at sige, at der bliver lejlighed til at diskutere og blive introduceret til eksamen i forbindelse med det ene seminar, vi har, og det er mig, der gør det fredag den 2. september. Så der, hvis jeg har spørgsmål omkring eksamen, vil vi have mulighed for at tale om dem der. Der er cirka 30 minutters vejledning per gruppe, og det kan foregå både telefonisk, det kan foregå face to face, og det kan foregå per mail. Afslutningsvis skal vi skrive i de her undervisningsplaner, hvad det er, vi har taget hensyn til i forhold til tidligere gange undervisning, og undervisningen her på det her modul har fået gode evalueringer andre gange, så vi har ikke ændret så meget på det. Det, der er vigtigt for os, det er et fokus på feedback og på studieaktivitet, så vi prioriterer at bruge relativt lang tid på at give feedback som undervisere, samtidig med, at vi lægger vægt på, at I har nok at lave, så I får så meget som muligt ud af modulet. Derudover er det værd at notere, at det her modul er tænkt som en del af kerneopgaven i Åbenrå, og vores fælles kerneopgave, både for jer som studerende som også som undervisere, det er, som der står her, med solid faglighed at skabe rammerne for uddannelsen af de studerende til professionsfaglighed og for dannelsen af dem som vidende, reflekterende og samarbejdende mennesker i forpligtende fællesskaber. Så vi lægger vægt på, at det både er en uddannelse, men det er også en dannelsesproces for jer at være studerende her. Det var lige en lille appetitvækker til modulet. Vi glæder os alle sammen til at arbejde sammen med jer. Vi ses.